The Tears, bandet del 1. Værsågod, en honninglakridssmoothie, så du ikke mister stemmen. Mange tak, Lizzie. Og forresten, sikke en smuk kjole. Ja, den er så. Scarlett har lavet den til mig. Jeg har også bestilt nyt tøj. Jeg kan slet ikke vente til det ankommer. Daisy, jeg har forberedt alting til koncerterne, der vil tage os rundt i alle verdenerne. Glæder du dig ikke? Jo, det er bare det, at jeg tror, vi mangler noget. Men Daisy, jeg har da alt under kontrol. Så er vi her. Vi har taget farverige cupcakes med. De dufter dejligt. Den er til dig, Daisy. Det er den med jordbær. Min yndling. Jeg elsker bare din kjole. Den er virkelig smuk. Fantastisk. Ups. Undskyld. Nå, men skal du så på tur gennem alle verdenerne? Ja, lige præcis. Vi bringer god musik ud til hver eneste verden. Jeg vil også med. Må vi komme med dig? Nej. Daisy er en soloartist. Kom så, du skal øve dig nu. Men de kunne da prøve. Jeg er sikker på, at de kan spille på noget. Ja, jeg kan spille guitar. Og jeg kan spille trommer. Jeg kan spille klaver. Lige præcis. Hvorfor laver vi ikke et band? Hvad? Virkelig? Ja, så I kan komme med os på tur rundt i alle de forskellige verdener. Bliver vi berømte ligesom dig? Ja, kom så i kor. Nu laver vi et band. Nu laver vi et band. Daisy, du ved ikke engang, om de er gode til at spille. Stol på mig. Det her er lige det, vi mangler. Det bliver sød musik. Jeg skaffer instrumenter til os. Jeg skaffer tøj til os. Jeg laver is til os alle sammen. Og jeg tager mit førstehjælpsudstyr med. Yeah! Det her kommer aldrig til at virke. Vi er næsten klar, Lizzie. Navi hjalp med at tilføje detaljerne i guld. Er de ikke flotte? Jo, vi ligner da et band, men hvad så med instrumenterne? Det er jo den allervigtigste faktor. Det er der styr på. Så er der levering til Daisy. Mange tak, Fancy. Lige i tide. Wow, hvor sejt! De er fantastiske! Kan du se? Nu er vi et rigtigt band. Nå, det tror du. Så er det øvetid. Jeg har lige skrevet en helt speciel sang. Vi begynder på 3. Klar? 1. Hov, I må ikke gå. Kom nu, vi er da ikke så dårlige. For det første sagde jeg, at vi begynder på 3. Og I bliver nødt til at stemme med instrumenterne. Hvad betyder at stemme? Tonerne skal harmonere med noderne. Meget bedre. Det er ikke dårligt, men hvad hedder bandet? De vrikkende vovser. Rockens blomsterbed. Hvad med de flyvende cupcakes? Det er ikke dårligt, men det bliver nødt til at være et specielt navn og fængende. Noget, der repræsenterer jer som gruppe. Jeg har det! The Tears? Det vil jeg ikke gå glip af. Hvor skal du hen? De har lavet et band. The Tears. Vil du med? Det kan du tro. Også mig. Det bliver vildt fedt. Se alle de babyer. Vi bliver et fantastisk band. Og det her er kun begyndelsen. Ja, okay. Måske var det slet ikke så dårlig en idé at lave et band. Undskyld, at jeg ikke stolede på dig. Men det gjorde du. Du var virkelig en stor hjælp. Begynd ikke, før jeg ser til. 1, 2, 3. Hold da helt op. Det lyder jo frygteligt. Vent, det kommer nu. Lady, begynd med guitaren. Godt. Dottie, så er det dig på trommer. Fantastisk. Hold nu rytmen. Nu er det dig, Coney, på klaveret. Så er det nu. Wow, nu lyder det virkelig godt. Fortsættes.